Just give me a seat, poor. Poor Sydney. To wait. Den siger, at hvis vi har en funktion f, defineret på et afsluttet begrænset interval, og vi ved, at den er kontinuert, så vil billedmængden af f, altså det vi nogle gange skriver sådan her, indeholde alle punkter mellem f af a og f af b. Så det er værd at skitsere, hvad den sætning forsøger at sige. Så vi har en situation med en eller anden, lad os sige den ser sådan her ud, kontinuert funktion defineret på intervallet fra a til b, og vi interesserer os for funktionsværdierne i endepunkterne f af a og f af b. Og så siger så sætningen, at alle de punkter, der ligger mellem f af a og f af b, og jeg udtrykker mig på den her måde som lidt vagt, fordi jeg ved jo ikke, om f af a er større eller mindre end f af b, ikke? Men altså, jeg taler i virkeligheden om enten intervallet fra f af a til f af b, hvis det er f af a, der er mindst, eller også så taler jeg om intervallet fra f af b til f af a, hvis det er f af b, der er mindst. Og det jeg så siger, det er, at alle de tal, der ligger i det interval, er indeholdt i billedmængden. Ikke? Så det vil sige, på mit figur her, så siger jeg, at alle de punkter, der ligger mellem f af a og f af b, de ligger i billedmængden af f. Og hvad betyder det? Ja, det betyder, at der findes et eller andet punkt mellem a og b, som rammer et sådan punkt. Ikke? Så hvis jeg nu lige tager en farve her, kigger på det punkt her, så er udsagnet altså, at der skal findes et eller andet sted mellem a og b. Lad os kalde det sted for xi. Sådan så hvis jeg tager f på xi, det vil sige kommer op på grafen og tager det punkt her, ja, så rammer jeg præcis den funktionsværdi, jeg var interesseret i. Ikke? Så det vil sige, hvad er det egentlig, vi påstår? Altså, det vi påstår, det er, at hvis, gå tilbage til min farve her, så hvis vi nu kalder det her punkt for gamma, endnu et græsk bogstav, det hedder xi, så siger altså sætningen, at hvis gamma ligger mellem f af a og f af b, så findes xi intervallet fra a til b, sådan at f af xi er lig med gamma. Det er i virkeligheden det, der står. Okay, så det skal jeg forsøge at bevise, og det bevis, jeg vil fyre af, det kommer til at minde meget om det, vi brugte for hovedsætning i dag. Men i vis forstand er det, jeg skal lave her, en lille smule nemmere. Så lad os antage, at f af a er mindre end eller lige med f af b, fordi hvis det er omvendt, så kører beviset på samme måde, så vi kan lige så godt gøre livet lidt nemmere for os selv ved at sige, at situationen er som på tegningen her, at det er f af a, der er mindst, og f af b, der er størst. Så vælger vi et gamma, der ligger i intervallet fra f af a til f af b. Ikke, så nu ved jeg, at det er f af b, der er størst, så nu kan jeg skrive intervallet op på den måde der. Og så går vi på jagt efter et xi, der ligger i intervallet fra a til b, med egenskaben, at f af xi er lig med gamma. Og hvordan vil vi gøre det?
Jo, vi laver en rose. Vi starter lige med at sige, at vi sætter M til at være A plus B halve, så det vil sige, ligesom tidligere, så halverer vi intervallet. Og så gør vi nu følgende. Hvis f af m er større end eller lige med gamma, så sætter vi a 1 til at være a og b 1 til at være m. Og hvis f af m er mindre end gamma, så sætter vi a 1 til at være m og b 1 til at være b. Så det, der altså foregår, lad os lige prøve at tage en skitse. Så det, der foregår, det er, at jeg har intervallet her fra a til b. Jeg har min funktion her, og her har jeg gamma. Og det, jeg så gør, det er, at jeg kigger halvvejs mellem a og b, og ser på, hvad er f af m. Og så vælger jeg så et af de her to intervaller, præcis som i hovedsætning 1. Men jeg vælger det på en lidt anden måde. Jeg vælger det sådan, så det interval, jeg får, har egenskaben, at hvis vi kigger på funktionsværdierne af endepunkterne af intervallet, så ligger gamma mellem de to endepunkter. Så det, jeg i virkeligheden gør, det er, at jeg sørger for, at jeg starter jo med gamma, der ligger et eller andet sted mellem f af a og f af b, så halverer jeg mit interval, og så sørger jeg for at vælge det delinterval, som har den egenskab, at gamma stadigvæk ligger mellem funktionsværdierne af endepunkterne. Så det vil sige, vi har altså i begge tilfælde, det er det, der er essentielt, begge tilfælde, at hvis vi kigger på f af a1, så er det mindre end gamma, og gamma er mindre end f af b1. Ikke fordi, hvis vi lige kigger tilbage, hvad var det, vi gjorde? Ja, hvis f af m var større end gamma, så satte vi b1 til at være m. Så det vil sige, at vi har sikret os, at uligheden gælder der, og den galt jo allerede i forhold til a. Men hvis vi var i den modsatte situation, hvor f af m var mindre end gamma, ja, så ved vi jo så, at vi har denne her ulighed, og så vælger vi intervallet på den måde. Så det kører meget som i første hovedsætning, at vi skal vælge intervallet på den rigtige måde. Så nu fortsættes denne proces, og vi får en rose. A1, B1 indeholder A2, B2, indeholder A3, B3 og så videre, sådan at f af an er mindre end eller lige med gamma er mindre end lige med f af bn, og når vi tager bn minus an og dividerer med 2. Det er vist ikke sådan, vi plejer at skrive det. Vi må hellere skrive det, som vi plejer. Men når vi kigger på bn minus an, så får vi bn minus 1 minus an minus 1 divideret med 2. Så nu har vi bygget en rose, og så ved roselemmaet findes xi, sådan at xi ligger i intervallet fra an til bn for alle n. Okay, så nu har vi fundet et xi, og ideen er selvfølgelig, at vi skal overbevise os om, at når vi tager f af xi, så får vi gamma. Hvordan skal vi vise det? Jo, vi tager et eller andet
positivt epsilon, og så bemærker vi, at da f er kontinuert i C, så findes delta større end 0, sådan at f af xi minus epsilon er mindre end f af x, mindre end f af xi plus epsilon, når x ligger i intervallet fra a til b, og afstanden mellem x og c er mindre end delta. Så hvad er det, jeg gør her? Ja, jeg siger, at jeg ved, at f er kontinuert. Det betyder, at f er kontinuert i alle definitionspunkterne, specielt er f kontinuert i xi. Og hvad vil det sige at være kontinuert i xi? Ja, det betyder netop, at hvis vi har et epsilon, så kan vi finde et delta, sådan så hvis afstanden mellem x minus x og xi er mindre end delta, så er afstanden mellem f af xi og f af x mindre end epsilon. Og der skal jeg måske lige bemærke, at det der står her, det er jo sådan set bare det, vi plejer at skrive som f af x minus f af xi er mindre end epsilon. Så det er det samme, det der står der, som det der står her. Jeg har bare skrevet det ud på en måde, som er lidt mere praktisk for det, vi skal til at lave. Så gør vi det, at vi vælger nu et n stort nok, sådan at hvis vi kigger på intervallet fra an til bn, så er det indeholdt i indeholdt i intervallet fra xi minus delta til xi plus delta. Så delta, det er det, jeg lige fik ud af min kontinuitetsantagelse. Så det, der sker her, ikke, det er, at jeg simpelthen siger, at jeg ved, at xi ligger i alle mine intervaller fra an til bn. Så hvis jeg bare sørger for, at mit interval anbn er tilpas lille, så vil det være nødt til at være indeholdt i intervallet her. Så måske en skitse. Så det, der er altså ideen, det er, her har jeg xi, og så kigger jeg på intervallet rundt om xi, så det vil sige, her har jeg xi minus delta, og her har jeg xi plus delta. Og så ved jeg jo så, at samtlige intervaller anbn er nødt til at indeholde xi. Så hvis jeg nu vælger et interval an til bn, som er kortere end 2 delta, fordi 2 delta, det er jo præcis længden af det interval, jeg har her, jamen så er det nødt til at være, det skal nok være kortere end 1 delta, så er det nødt til at være indeholdt i intervallet der. Så det kan jeg gøre. Så det vil sige, at nu har vi samlet set følgende lange ulighed. Hvis vi kigger på f af xi minus epsilon, så er det mindre end f af an. Og hvorfor er det det? Jo, fordi vi så jo netop, at hvis vi har en funktionsværdi, som ligger i intervallet her, og det gør jo an, fordi an ligger i det interval der, jamen så vil funktionsværdien være større end f af xi minus epsilon. Men hvad ved jeg om f af an? Ja, jeg ved jo, at f af an er mindre end lig med gamma. Fordi det var jo præcis sådan, jeg blev lidt med at lave min ruse, at funktionsværdien i det venstre endepunkt er altid mindre end gamma. Og jeg ved også, at det så er mindre end f af bn. Og hvad med f af bn? Jamen, bn ligger jo her, så dermed også i intervallet, så derfor får jeg noget, som er mindre end f af xi plus epsilon. Og så kunne man jo sådan set bare glemme f af an og f af bn, så vi har altså specielt, at f af xi minus epsilon er mindre end lige med gamma, og det er mindre end eller lige med f af xi plus epsilon. Eller vi kan skrive det måske lidt pænere, at f af xi minus gamma er mindre end epsilon. Så hvad har vi fundet ud af? Ja, vi har fundet ud af, at afstanden mellem f af xi og gamma er mindre end epsilon. Men epsilon er jo vilkårligt.
det var bare et eller andet tal større end 0. Så vi konkluderer, at f af x er lig med gamma. Og det var jo det, vi skulle vise. Så mangler vi lige at tænke over, hvad sker der, hvis det vælger den modsatte vej. Ikke? Fordi jeg startede jo med at lave en antagelse om, at f af a var mindre end f af b. Ikke? Så man kunne jo forestille sig noget, vi ikke rigtig har tænkt over endnu. Det er den her situation, hvor her har vi a, og her har vi b. Og så her har vi f af a, og her har vi f af b. Og der kører man så argumentet, enten kører man argumentet på præcis samme måde. Man halverer, og så sikrer man sig, at funktionsværdien ligger klemt inde mellem f af b og f af a, hvor denne her gang er det f af a, der er størst. Eller også, så gør man det, at man siger, jamen, hvis nu vi har vist sætningen for f, så gælder den jo også for minus f. Så det vil sige, hvis vi er i en situation, hvor f af b er mindre end f af a, ja, så vil der jo gælde, at minus f af a er mindre end minus f af b, og så kan man bruge den oprindelige bevis på det. Men under andre omstændigheder, så er vi igennem.